Hej, jeg skal snakke om forberedelsesmateriale i matematik B, og i år er det logistisk vækst. Og det giver rigtig god mening, at det er logistisk vækst, fordi at denne kurve beskriver antal smittede i for eksempel corona. Og hvis vi nu har antal smittede op ad y-aksen og tid ud af x-aksen, så viser den røde kurve altså antallet af smittede. Og vi går mod en eller anden grænseværdi heroppe. Jeg har skrevet et eksempel hernede, og i det eksempel er der et tal her, og det er vores grænseværdi. Så vi går altså mod denne grænseværdi. Vi når den aldrig, men vi går mod den. Det her eksempel, det er for Østrig, så der går de mod 12.905 personer smittet, men når det aldrig. For at komme frem til den her forskrift, så har jeg kopieret tal, nogle data har jeg kopieret ind i GeoGebra. Vi har antal dage her og antal smittede herover. Jeg markerer alt og går herover. Trykker regressionsanalyse, analyser, og så kommer kurven frem herover. Jeg kan selvfølgelig altid vælge med at have en lineær eller en eksponentiel, men jeg får at vide, at det er logistisk. Og logistisk, det er sådan et S. Forskriften står hernede med rødt, og jeg kan kopiere det ind i tegneblokken. Kopiere til tegneblokken, så kommer det herover. Jeg sletter lidt andet. Så nu er det herover. Og det her er altså en kurve, som beskriver antallet smittede op af y-aksen og tid ud af x-aksen. Antallet smittede vokser altså hurtigst til at starte med, og så aftager den til slut. Og den vokser hurtigst her, lige midt på vokser den hurtigst. Og det viser sig, at det er halvdelen af grænseværdien. Det er der, hvor den vokser hurtigst. Hvis vi kigger på sætning 3, så kan man se, at m, altså grænseværdien, er heroppe. Og der, hvor den vokser hurtigst, det er præcis halvdelen af m, altså lige der. Og det kan man finde ud af, hvis man differentierer funktionen, altså får en væksthastighed. Og lige præcis toppen her, altså lige max, det er der. Man kan også sige, at af symmetriske årsager, så må det være lige præcis halvdelen. Fordi den vokser der, og så begynder væksthastigheden at aftage her til sidst. Jeg har lavet nogle beregninger også, og jeg har gemt funktionen her, altså den vi lige har fået, og grænseværdien er 12.905, det vil sige, at smittede personer når aldrig 12.905. Hvis jeg vil nu finde væksthastigheden generelt, jamen så differentierer jeg den her, min funktion heroppe, jeg har defineret den, jeg har trykket kolon lige med, og så trykker jeg F, mærke, parentes 10, og så alt B. Så får jeg 158,8. Og nu kan jeg skrive 159 personer her, og så kan jeg skrive 159 her. Og hvad betyder det? Væksthastigheden efter 10 dage er altså 159 personer per døgn. Eller sagt på en anden måde, og måske lidt nemmere måde, på dag 10 voksede antallet af smittede med 159 personer per døgn. Det vigtige er altså det her personer per døgn, og at det er en væksthastighed. Væksthastighed, det er et eller andet, der ændres per tidsenhed. Hvis vi nu skal finde der, hvor væksthastigheden er størst, jamen så har jeg lige snakket om, at det er der, hvor at vores grænseværdi divideres med 2. Og i vores tilfælde så er grænseværdien det her. Det kopierer jeg lige, sætter ned i stedet for m. Sådan der. Og så kan jeg løse den ligning. Så finder jeg den x-værdi, der hvor væksthastigheden er størst. Alt L.
OK. Så får jeg 21,61. Det er der, hvor væksthastigheden er størst. Hvis jeg nu vil finde selve væksthastigheden, så tager jeg den x-værdi, sætter ind i min f-mærke, Alt B, og så får jeg 806. Væksthastigheden der, den største væksthastighed, er altså 806 personer per døgn, som bliver smittet. Grænseværdien, altså den her, det øverste tal her, grænseværdien, det kalder man også for den øvre grænse, og man kan også kalde det for asymptote. Hvis man vil finde det, så kan man gå op i ligning, så kan man tage den, der hedder lim, altså grænseværdi, trykke herop, så har jeg fået det her frem, og så skriver man selv x og pil til højre, og det her uendelighedstegn, og så f af x, og så alt b. Og så får jeg 12.905, altså som var det tal, som står for oven her.